Hej, Emil fra IDGuard her, og jeg vil lige vise, hvordan man installerer IDGuards plugin. Du har fået et link til at downloade en zip-fil, som indeholder selve pluginet. Og det du skal gøre, det er simpelthen, at du går ind i din WordPress-installation, så trykker du på plugins, så trykker du på add plugin, eller tilføj plugin, hvis du har dansk. Så trykker du upload plugin, og så vælger du bare din zip-fil her, og trykker installere nu. Så tænker den lige, og så er pluginet faktisk installeret. For at begynde at bruge pluginet, skal du lige aktivere det, og det kan du gøre ved at trykke aktivere plugin her, men du kan også gå til din oversigt og trykke aktivere her. Sådan, og så vælger du egentlig, om du vil tjekke aldersverifikation globalt, så det vil sige, hver gang en bruger går igennem check-ud-flowet, så vil de blive vist en MitID pop-up, hvor de skal verificere deres alder. Du kan også vælge, om det skal være individuelle aldersgrænser, så sætter du det på de specifikke varer eller varekategorier i WooCommerce. Ja, og det skulle bare fungere med det samme, så hvis det ikke gør det, så kan I altid skrive til os, men ellers god fornøjelse med IDGuard.